Jeg er uddannet sygeplejerske og bagefter arkitekt, og til sidst har jeg taget en PhD i helende arkitektur. Om arkitektur er helende eller ej, det er dens påvirkning af vores sanser, og dermed oplevelsen af at være i det her sted og det her rum, og så hvordan vi har mulighed for at folde vores liv ud i det rum, vi befinder os i. Altså de projekter, hvor det er lykkedes bedst, hvis jeg kan sige det på den måde, det er faktisk der, hvor jeg har tæt samarbejde med personalegruppen. Og det er typisk med en patientgruppe, som har nogle kroniske udfordringer. Det er for eksempel på Hammel Nervecenter, hvor patienterne jo har en skade på nervesystemet og simpelthen skal genoptrænes til at kunne leve et godt liv simpelthen. Og der bruger personalet alle mulige parametre for at kunne løfte patienterne, også det fysiske rum. Noget af det, der gør det super spændende at arbejde med arkitektur, det er hele det her samspil imellem at få et rum og et miljø og nogle bygninger til at være æstetiske på en måde, som spiller sammen med den måde, som brugerne bruger rummet på. Så der er nogen til at opleve skønheden i rummene.